Okay, og vi er tilbage med endnu en episode af Minecraft. Hvorfor? Jeg havde da lige sovet. Hvorfor? Jeg havde lige sovet. Det er sindssygt mærkeligt. Så må vi bare sove igen. Og til dem der ikke ved, så havde jeg lige sovet lige inden jeg begyndte den her video. Er det nu det? Okay, vi kigger lige. Vi skal ud! Geronimo! Løb! Og vi er ude. Og ja, inden i episoden startede, så var jeg i gang med at dække den her til, så man ikke kunne se, at den var fuld. Og det er vel lidt skadeligt. Så. Men selvfølgelig er der næsten ingen andre, der kan komme ind på server. Fordi det er min egen server. Og til dem, der ikke ved det, så kan jeg også måske på et tidspunkt spille noget Ark, for det vil nok bare lige lægge lidt mere end Minecraft vil. Så det er selvfølgelig det, I skal bestemme. Men jeg er ikke så god til det her med min kanal. Så I behøver ikke at skrive. Jeg skal nok komme til at lave en video af Ark måske på et tidspunkt. Men så skal jeg først til at uploade det, eller at starte det i gang, og det tager lidt lang tid. Ja. Og vi slutter episoden her, ikke lige nu, men vi slutter episoden snart. Jeg ved faktisk noget. Ikke en stack. Det er ikke en stack, jeg vidste. Ikke 2 stacks. Jeg vil have en stack. En af dem. Så skulle jeg lige have en flintens steel. En jern. Bare mener jeg. Crafting table. Okay, det har lækket det lidt. Nej, vi behøver da ikke et crafting table. Nøglen til PC, så vi lige altid kan åbne dørene. Og grunden til, hvis I ikke har set det, så er det fordi, at hvis I ikke har set den Mandy L eller Saki eller Kovacs video, hvor de har spillet inde på serveren Freakyville, hvor de har spillet noget, hvad var det? Nå, det var lige, jeg kan ikke huske det, men de spillede i hvert fald sådan et fængselsspil inde på Freakyville. Det har hvad det nu hedder, Versinger og den mand de ellers, hvis I altså kender de to. Men det går jeg ud fra at gøre. Hvorfor gider jeg ikke at hoppe? Og der står et tårn. Det der. Men jeg vil helst ikke smadre noget. Og hvis I har set Robin Samsø, så har I nok set, at de har prøvet at lave det med at den til der. Så siger vi så vi ikke lige til
ild til noget. Geronimo! Explosion! Yes! Explosion! Okay. Og det var det for denne gang af videoen. Husk at følge med på min kanal, som hedder Supernova.